Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg elsker bare julen. Der er ikke noget bedre end julehygge og stå og pakke gaver ind. Jeg har lavet et nyhedsbrev til dig med masser af gode julegaveideer til dig og din familie. I starten er der masser af øjlilletasker, både kosmetiktasker og toilettasker, som både passer til pigerne og til damerne. Der er ikke to af de her toilettasker, der er helt ens. Mønstrene chancerer lidt fra model til model, så de er ret unikke. Så er der de klassiske herrepunge fra Belzac i skind, og det er alt sammen italiensk skind. Og klassiske rodehjemmesko, både med kap og uden kap. Hvis du kommer ned i butikken og skal have pakket gaven ind, så sørger vi for, at den bliver pakket rigtig flot ind. Vi har nogle eksempler her med den naturlige her i birk, med rødt bånd og en lille pebernødspose til. Og så har vi også den med sølvstjernerne på, som er et af de papirer, vi har valgt her til den her jul. Og der er selvfølgelig pebernødspøsser og til og fra kort på alle gaver. Er du webkunden, så skriver du simpelthen bare julegave i bemærkning, og så skal jeg nok sørge for, at din gave bliver pakket lige så flot ind. Ha' en rigtig god jul!